Intro. Mit navn er Jannik. Mit navn er Ole A. Mit navn er Jannik. Fisker Ole A. Yeah. Swag. Swagger. One time. Der sejler ude på det store hav. Er det ikke altid lige til? Fisk er ikke det store krav. Man taber sæben. Au, au, au. Min omsætning sviger. Fy for fanden. For 2 år siden, der sejlede vi ud. Mig, Lars, Ole, Kjeld og Knud. Og det var bare ren pølsefest. Men 2 år med mænd, det er ikke sådan for sjov. Vi folder altid, for vi har behov. Jeg savner en dame at putte med. Analkugler, de sviger. Jeg kan godt lide at hygge jer. Men det giver altså klamydia. Det klør hele dagen lang, så hør min klamme klagesang. Jeg kan godt lide pik. Pik dagen lang. Det er en klam sang. Nu går det galt. I går der rigtig frit, jeg savner hendes skridt. Hun kunne få min job op og stå den gang jeg var. Men nu synes hun, jeg er bammel. Ej, hvor mange var du bammel? I går der kom Knud og vi stikkede mig op. Og jeg var svag og sagde ikke stop. Og Lars han kiggede på. Analkugler, de går. Jeg kan godt lide at hygge, ja. Men nu har jeg fået klamydia. Jeg kører hele dagen lang, så hører min klamme klagesang. Jeg kan godt lide pik. Ikke dagen lang. Jeg vil gerne hjem og tjekkes i mit liv. AIDS, det er ikke sjovt. Jo. Det gør ondt i mit rov. Jo. Pissefuld, man. Jeg kan godt lide at hygge, ja. Men nu har vi alle klamydia. Me too. Og vi har også herpes. Sviger i vores mandepis. Ja, jeg har fået af. Come on, Barbie girl. Jeg tror, jeg er gravid. Hvordan kan det lade sig gøre? Oh my god!